Det ser spændende ud. Der er sådan en herhjemme på gården. Den findes sikkert derhjemme, men det er faktisk ikke en, jeg har set før. Jeg har ingen anelse om, hvad det her skal bruges til. Den her ting, ved jeg godt, det er sådan en, man renser flasker med. Når man ikke kan komme ned i bunden med opvaskbørsten, så har man den her. Jeg har set den i mindre udgave. Det tror jeg, det var en piberenser. Skohorn. Et skohorn? Det kan da godt bruges til. Jeg ved ikke, hvad for nogle skohorn I bruger derhjemme, men... Den der, den passer da perfekt lige ned i hælen, du ved, og så... Det er ikke et skohorn, Lasse. Det ved jeg da godt, men det kunne det da sagtens bruges som. Det kunne det sagtens. Det er mit bedste bud. Det kunne lige noget, man har lavet de sløjt, da man gik i folkeskolen. Og bare skulle lave et eller andet. Og komme hjem med til julegave. Ja, præcis. Så mor og far bliver rigtig glad for sådan. Nej, hvor er den fin, Henrik. Den her, Lasse, det tror jeg faktisk, jeg har styr på. Må jeg høre? Jeg kommer fra Jylland, hvor man kører med trailer. Ja. Og så har man sådan en, hvis man skal have lige haft noget affald ned i haven. Mm. Op med affaldet på traileren. For at det ikke skal falde af, så skal der noget henover. Den køber jeg. Ja? Ja. Du kan også. Dine forældre også. Nej, jeg ved det ikke. Men det lyder som rigtigt. Du lyder meget overbevist. Jeg formåede engang at samle en kontorstol, der er forkert, som bestod af tre dele. Og der satte jeg den midterste del omvendt på, så ødelagde jeg skruerne. Flaskerenser, skohorn, trailerholder. Ingen anelse. Ingen anelse.